Hej, så vil vi gerne vise, hvordan du nemt bruger Excel og kan lave noget, der ligner det her. Jeg har lavet et dokument her. Hvis du skal skrive ting ind, er det nemt. Man skriver bare, trykker på cellen og skriver noget ind. Det samme med, hvis du skal skrive nogle bogstaver. Hver celle hedder et tal. For eksempel hedder den her C5. Den er i C'eren og i 5'eren. Skal du lægge tal sammen, så trykker du på den der og trykker lige med. Så kan du trykke på det enkelte tal, plusse det med den anden næste celle, og så enter. Der er også en helt hurtigere måde. Der kan du markere de ønskede tal, og så kan du trykke autosum, så finder den automatisk summen. Du kan også gøre det den anden vej. Så hvis du for eksempel skal regne procent, det skal man også nogle gange. Så trykker du på den ønskede celle, trykker der, formaterer celler, procent og OK. Så trykker du bare lige med. Den du skal finde procent ud af, og det er en lille rød plet. Der. Så tager du bare sådan. Så skal du også lave et diagram en gang imellem. Kan det være en god idé? Trykker på Insert, og så markerer du de informationer, du skal have i diagrammet. Her for eksempel. Så kan du lave for eksempel et søjlediagram. Sådan der. Og så har du fået alle informationerne ind. Du kan også nemt lave en diagramtitel. Lave diagramtitlen om, eller nogle forskellige ting. Man kan også lave andre former for diagrammer. For eksempel et kurvediagram med de samme informationer. Og tak fordi du gad at lytte. Er det fint? Det behøver ikke være så slemt. Nej, det var godt. Du trykker bare tryk